Vi befinder os på Lystrup strand på Norddjursland, ret tæt på Jylland, altså ret langt inde på Djursland mod vest. Og selve stranden herinde er sten, men der kommer en revle herude, som man kan sige er den egentlige strand, og det er det pureste sand. En dejlig strand, der ikke ser ud til at være specielt overrendt. Lystrup strand. Her er vi så kommet ud på sandravlen, det man kunne kalde første ravle, som udgør en mega bred sandstrand. Men altså, som i virkeligheden er en ravle, den er vist nok landfast til den ene side, men for at komme herud er jeg faktisk været gennem noget lunt soppevand med en masse fiskeyngel. Noget af det gode ved Danmark om sommeren, det er, at der sjældent bliver over 25 grader varmt på sommerdagen, og det vil sige, at det passer lunt og behageligt til, at det er til at holde ud, i modsætning til, hvis man tager til Middelhavsområdet, hvor det handler om 30 og plus 30 grader i sommermåneden. Men sådan er det ikke her i juli 2013. Der er nok en 25 grader i dag, og det er den 20. juli, hvor som en af de rigtig varme, perfekte sommerdage. Rigtig behageligt ved havet her på Lystrup Strand på Norddjursland. Perfekt klart badevand ved Lystrup Strand. Absolut en strand, som det er værd at tjekke af, hvis man interesseret i at prøve forskellige strande på Djursland. Der er ikke særlig overrendt, og det specielle er, at selve stranden er stenet, men jamen, så kommer der en 50 eller 100 meter bred revle lidt ude, som er den egentlige sandstrand, som er mega fin. Der er et bagland af sommerhuse her ved Lystrup Strand, sådan det strand, som der er ved stort set alle strandene på Djursland. Alene i Syddjurs er der omkring 8.000 sommerhuse, og formentlig også noget tilsvarende i Norddjurs, hvor vi befinder os nu, og det vil sige, at der er rig mulighed for at leje et sommerhus, eller eje et, hvis man er interesseret i at købe. Noget, der også kendetegner Norddjursland, det er, hvis man tager ud i båd, så er der rig lejlighed til at fiske, fange skrubber. Noget med en 20-30 skrubber på en 2-3 timer meldes der om på nettet.